Hej derude, og velkommen til den her video. En tilbagevendende video, som jeg jo har lavet de sidste rigtig mange år imellem jul og nytår, hvor jeg ligesom har set tilbage på året, der er gået. Har jeg nået alle mine fiskerimål, og så også ser frem mod næste år, og så ser jeg, hvad for nogle nye fiskemål skal jeg sætte mig for 2022. Men hvis vi ser tilbage til 2021, så hvis vi kigger rent fiskemæssigt i hvert fald, så bliver den her video rigtig kort, fordi jeg har stort set ikke været ude at fiske. Jeg tror, at det kan tælles på maks. En hånd, hvor mange gange jeg har været ude og fiske i år. Og der har jeg altså ikke haft kameraet med. Jeg har simpelthen bare været derude og prøve at finde lysten til at fiske igen, for at være helt ærlig. Fordi den har været fuldstændig forsvundet for mig de sidste år. Der har været alle mulige andre spændende projekter med det her vanlife og med det her fotoudstyr og alt muligt andet, som jeg synes var meget mere spændende end at komme ud og fiske over. Derfor har der altså overhovedet ikke været, stort set kommet nogen fiskevideoer, eller kommet nogen fiskevideoer hele 2021. Jeg annoncerede ellers starten af året, at jeg vil gå på det her abbormål og skulle ud og gå rigtig meget i gang med det og køre på med de her fantastiske, flotte fisk, som abboren er. Jeg annoncerede jo også, at min kanal kom til at ske en kæmpe ændring, at der kommer mange vanlife-videoer, der kommer mange fotovideoer og alt muligt andet, hvad jeg bare generelt lavede. Og det har jeg kørt med i stort set et år, og så har jeg haft sådan mange tanker og debatter og snakket med mange folk, som du måske har set den video, hvor jeg lavede omkring det, omkring hvorfor jeg nu har valgt at dele det helt op, sådan så at på den her kanal med det, du ser lige nu, det er altså kun fiskerivideoer, som kommer her. Så har jeg lavet to andre nye YouTube-kanaler, en som Vanlife, og så en med det fotostyr, som jeg nu bruger og gør brug af. Og så henviser jeg ligesom til dem, når der kommer nogle spørgsmål omkring det. Så sidder du derude nu og tænker, hvor bliver det vanlife-video eller noget med alt det fotoudstyr, ja, så er det altså fordi, det er på to andre kanaler, så skal du altså hoppe derind og se dem. Er du til fiskevideoer, så er det altså her på kanalen, at der kommer nye på et eller andet tidspunkt videoer. Der ligger jo allerede sindssygt mange videoer, så du kan jo op tilbage og se mange af de gamle videoer, som jeg allerede har lavet fra alle mine gamle fisketure. Men målet for 2021, det var jo ligesom de her arbor, og det er altså dem, jeg har været ude at fiske efter i, jeg vil tro, en 4-5 gange har jeg været ude efter dem. Og det er blevet til nogle småfisk, og jeg har haft kamera med et par gange også på nogle af turene, men der har det så ikke givet noget, og jeg synes bare, lysten har overhovedet ikke været til det her fiskeri. Og så i betragtning af, nu står vi lige noget flyttekaos, og alt er pakket ned i kasser. Meget fiskegrad er pakket ned i kasser, men rigtig meget fiskegrad er ikke pakket ned i kasser. Fordi jeg håber frem mod sommer nu her, hvor vi overtager vores hus, at der skal jeg altså ud og fiske en masse. Det er i hvert fald min plan, det er mit håb, og jeg har også begyndt at se noget fiskevideoer lidt på YouTube igen og sige, okay, og man kan mærke, det kribler lidt. Så lysten, den er på vej tilbage. Jeg tør ikke love at sige, hvornår der kommer nogle videoer, og hvad det lige bliver omkring, og hvad, fordi lysten skal stille og roligt tilbage, og det skal ikke forceres, fordi så ved jeg bare, at så rører det tilbage igen, og så gider jeg ikke at komme ud og bruge tid og krudt på det. Det skulle gerne være lysten, der driver værket, men der er altså også ret meget arbejde i det her, man skal gå og lave videoer og lave noget, som man synes bare nogenlunde til jer derude. Så der kommer til at ske noget i løbet af 2022. Jeg skal ud og fiske, det skal jeg simpelthen. Men at sætte mig nogle mål for 2022, det tror jeg faktisk ikke rigtigt, jeg vil gøre. Jeg tror bare, jeg skal ud og fiske igen, og jeg skal ud og fiske alt muligt blandet. Og jeg skrev jo til jer for lidt tid siden og spurgte, hvad vil I rigtig gerne se? Og der var jo hele paletten med alt muligt, som vi gerne vil se. Og det er jo fedt, og det skal jeg nok prøve at imødekomme. Og komme ud og bare prøve en masse forskellige fiskeri af her i 2022. Målet om abbor er dog heller ikke helt glemt. Jeg skal også ud og fiske abbor. Det er helt sikkert, at jeg skal også ud og fiske potentæk og havret og geder specielt også. Så der kommer altså lidt af hvert i løbet af 2022. Jeg havde faktisk planer om, at jeg skulle ud og fiske noget potentæk her i mellem julen i år, men lige nu så er vandet altså blevet stift, som stampe nu vil sige. Og det gør altså, at der ikke rigtig er mulighed for at komme ud og fiske der. Og lige nu lejligheden er alt muligt også kaos, fordi vi er ved at flytte og pakke ned i kasser og skal finde steder at opbevare tingene. Og det tager noget krudt energi også, og så lige nu så bliver de fleste kræfter altså lagt i vanlife-videoen. Det må jeg nok erkende. Det er der, jeg ligesom lysten er allermest lige nu. Men der skal nok komme noget inden for fiskeri, og sikkert også noget kombi af de to med noget vanlife og noget fiskeri. Det er helt sikkert. Så der skal nok komme fiskevideoer i 2022, og det skal nok være lidt blandet slags. Hvor mange der kommer, det tør jeg ikke love, men jeg sætter super meget pris på, at I har lyst til at fortsætte med at støtte mig og være her og støtte op om mine videoer og se alle mine gamle videoer. Det er jeg altså virkelig glad for, og det sætter jeg altså sindssygt meget pris på, det skal I virkelig vide. Det betyder rigtig meget for mig, at I stadig er derude, I stadig følger med, også selvom der ikke sker ret meget her på min YouTube-kanal.
Der kan også komme masser af de her videoer, som de her debatvideoer rundt omkring fiskeriet. Altså alt, hvad der er lige rundt omkring emner, debatter og alt muligt andet, det vil altså også komme mere på min kanal. Jeg ved, at der er rigtig mange af der elsker dem, der er også mange af dem, der siger, hold nu op mand, kom nu bare ud og fiske i stedet for. Men de videoer vil der altså også komme en masse af, fordi jeg synes, det er vigtigt også at have de her emner og ting med rundt omkring fiskeriet, som også rører sig. Så skriv nogle emner til mig, hvis du synes, der er et eller andet, det jeg skulle tage op. Det kunne altså også være rigtig interessant. Ellers så håber jeg bare, at I har haft en rigtig god jul. Husk lige at skrive ned i kommentarfeltet, hvad I har fået af julegaver og fiskeriting, om der er landet noget derunder. Der er desværre ikke landet noget med mig, jeg har heller ikke rigtig ønsket mig noget. Jeg får en del og køber selv noget af det, jeg gerne vil have. Så det er ikke lige, det har der altså ikke været noget af i år. Men ja, skriv til mig, hvis I har fået noget fedt fiskegrej. Og ellers så håber jeg bare, at I kommer rigtig godt ind i det nye år med ja, alle fingrene i behold, så I kan komme ud og fiske. Pas på jer selv derude. Jeg håber, I får et rigtig godt nytår. Og så glæder jeg mig til at se 2022, hvad det skal bringe. Og hvad for nogle fisk, jeg skal ud og fange i 2022. Så følg med på kanalen. Det vil jeg sætte mega meget pris på. Husk at abonnere, hvis I ikke gør det allerede. Det vil jeg blive sindssygt glad for at se en gammel video. Det vil jeg også sætte mega meget pris på. Og ellers så ses vi bare på et eller andet tidspunkt til en ny fiskevideo. Vi ses.